I min første virale video ratede jeg S-togene, hvor de fik en rating på 7 ud af 10. Det har fået togchaufføren Nick B til at komme med et svar. Tusind tak for den fine rating af vores S-tog. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan give 1% point ekstra? Så selvfølgelig så måtte vi på arbejde for at prøve hans nye råd af. Vi startede med at åbne døren med de officielle DSB døråbningsmoves, som stod beskrevet på jysk på togets væg. Derefter tjekkede vi lige, at vi nu har stoppet på den rigtige station, inden vi afprøvede det første gode råd. Du valgte selv at sætte dig her på standard. Du kunne sætte dig her på standard plus. Og det er i grunden et fint råd. Men efter at have fået tilføjet 3 tilhold til mit CV på grund af Martin Brygmann-adfærd, har jeg valgt ikke at sætte mig på sædet, hvor min knæ kan nå ind til folks lår. Der er også et bord, Hvor du kan nyde din medbragte drink. Og der blev jeg glad, for nu havde jeg endelig et sted at stille min Hagenbutten Fishes til. Men det allerbedste råd. og vil du bare have rigtig god benplads, så er der også flexrummet. Så nu sidder jeg både komfortabelt og har en måde at tage hævn over alle de cyklister, der generer mig på landevejen. Så vi imødekommer hans krav og øger S-togets rating til 7,1 ud af 10.